Hvad så alle sammen? Og i dag, der skal vi til at skilte og... Vi er ankommet til La Paz efter bustur. Og vi tjekkede ind på Ride Rover Hostel. Samme hostel som vi boede på i Cusco. Det er samme kæde. Og her skal vi bo i indtil den 3. Og så skal vi bare rundt og se byen. Vi har lidt problemer med vores mobilopmærkning, så vi kan ikke bruge noget vores data virker ikke. Ja. Så vi har ikke noget Google Maps, eller der er ikke noget, der virker. Det er lidt irriterende. Så nu prøver vi bare at gå ud og veksle de dollars, vi har tilbage. Fordi du kan få en bedre exchange rate, hvis du veksler dollars et eller andet sted. Og alt er i cash her, vi kan ikke engang betale vores overnatninger på kort. Så nu må vi se, hvad vi kan finde ud af. Ses. Bare gå imens her. Hvad så alle sammen? Hvad så alle sammen? Nu har vi har lige booket bjergbestigning. Huayna Potosi bjerg, 6.000 meter højde. Ja. 6.000 højdemeter. Og nu skal vi ud og finde noget mad. Gå på et marked, se om vi kan finde et andet lokalt mad, som ikke skal være helt klart på. Det skal ikke have dumt nums. Og så i morgen, der skal vi alle mulige praktiske ting faktisk. Og så ses Danmark selvfølgelig. Det er meget, det kan. 4. Så ses, når vi har fundet noget mad. Så vi har fundet mad. Og den er lille biks. Det koster 14 kroner. Sådan en lille misser. Det smager faktisk sindssygt godt. Og så en lille sæbe. Ses på Spioca Uno Mars. Hvad så alle sammen, og velkommen til dag 2 i La Paz. Vi er lige nu ude for at se, om vi kan finde nogle parters. Og det er kampdag i dag. Vi er klar. Der er kampstart om 2 timer. Og vi ser, hvad siger vi? Kom et resultat. Jeg siger 3. 3 i Danmark? Ja. Jeg tror, at det bliver en snæver 1-0 sejr, det siger jeg. Men Danmark vinder. 7-13, så skal vi til fucking igen. Og ses til kampen eller et eller andet, eller når vi har fået nogle parters. Der er straffe. Find vi rundt der. Der Kasper Høgh scorer. Kommer ind og scorer i 117. minut. 112. minut. Ej, jeg har slet ikke noget til det. Jeg hader strafsparkskonkurrence. Hermans masterclass indkommet, det vil vi gerne, det bliver vi. Hvad så alle sammen? Okay, lige nu der er vi på vej til storskærm Bolivia match. Og vi er all in. Det er lige Kursnes Facebook. Ja, vi skal lige have... Du kan lave flashlight. All in! All in! Come on! Ej, det ser varmt ud, Okay, og vi krydser fingre for en fucking Bolivia sejr. Ja, ses når vi kommer hen til skærmen, så får vi lige en lille update derfra. La pelota por el lateral solamente va por Diego Medina. Mira Diego. Se mostraba Rodó y moviendo bien el área. Hacia donde va la pelota, señoras y señores. Está ganando ya por 2-1. La juega Miguelito Tercero. Vamos a llegar al minuto 20, dice. I believe you're gonna win. I'm for sure you're gonna win. Jugando con la Gotta believe. Men der er sindssygt. pelota abierta para Paniagua. Alguna genialidad tendría que aparecer de las individualidades. ¡Vamos, Bolivia! ¡Vamos!
daño de esta selección que ahora mientras Mariano el centro la sigue buscando. Vi får en status her. Vi får en status med ansigt der, og sige til det. Går lort! Går lort! Det er kun en af det for en stund. Ja, der er ikke nok det der. Ja, det er dårlig fodbold. Men de kommer! Comeback! Kalder comebacket. Vi har popcorn. Hvad så det samme? Vi er tilbage på vores første. Bolivia, de tabte 2-1 til Irak. Så det har været en lorte fodbolddag i dag. Så nu skal vi i baren og drikke. Nu skal vi i seng. Så må vi se, hvad i morgen den bringer. Yes. Adios. Hvad så alle sammen? Velkommen til en ny dag i La Paz. Fik vi sagt resultatet i går? Sagde vi det? Bolivia tabte også i går. Det var en rigtig lortedag. Men nu, ny dag. Vi er på vej hen til et eller andet sted, hvor vi skal mødes med en guide eller et eller andet. Vi skal have vi får en guided tur rundt i byen, hvor vi skal op i cable cars og alt muligt shit. Så lad os se. Lad os se hvad det kan. Hvad så er det sådan? Nu sidder vi i cable cars over La Paz. Ja, vi gør. Og vi er rundt på den her rundvisning. Hvor ligger det der fængsel? Nej, vi har lige været i et fængsel, hvor der er sygt mange børn og sådan noget. Sådan det er helt society. Ja, det er et lukket samfund i det her fængsel. Hvor 4.000? Så ser vi La Paz overfra. Dernede måske er det din her skole. Der er La Paz, det er som Hollywood. Ja, fuck det. Fedt. Så er vi kommet til El Alto, som er en by, der ligger lige ved siden af. Og så kigger vi ned på La Paz. Guayana Protese, som skal lige over morgen. Det ligger deroppe. Hvad er det så om 5 dage, der er vi på toppen derhen? Søndag. Og lige nu der er vi 4.000, næsten 4.100 meter over havets overflade. Så yes. Hvad så er det sammen? I dag der har det simpelthen været verdens bedste dag. Status er, at vi har ramt bunden. Feriens dårligste. Nu er vi på vej mod Rana Potosi. Det er bjerg på 6.000 meter, der er nemlig største bestige i verden. Og klokken er 8 om morgenen. Og i går var en lortedag. Vi brugte hele dagen på at prøve at hæve kontanter, men vi fik ikke en bygger ud. Så vi skal vente. Vi har 8.000 ud at flyve lige nu. Og så skal vi vente fra første flyve mandag, fordi at vi ligesom er taget afsted i dag. Så på mandag der vil vi meget gerne få vores 8.000 danskere, 10.000 bolivianos. Vi har faktisk tjent 2.000 på at hæve, så det var rigtig dejligt, hvis vi kunne få de penge. Men det har vi lagt bag os, og nu er vi klar på en ny dag. Good vibes only. Nu er vi fremme i vores camp. Basecamp, og vi lige får et sneak peek af, hvor vi skal sove de næste
2 nætter. 1 nat. 1 nat. Nat. 1 nat. Yes. Vi skal, jeg tror vi skal have noget frokost i Marie. Og så skal vi ud og klatre. Med pickaxe og alt muligt. Så ja, det bliver spændende. Hej da. Hvad så alle sammen? Thank you. Nu er vi altså første dag her. Klar til vi skal ud og øve os i Ishike. Vi skal ud og bruge pickaxe. Vi er fuldt dressed up. Det der tøj vi skal have på, når vi skal over The Summit i morgen nat. Vi har fået noget frokost. Vi er i basecampen. Og vi har fået pickaxe også. Fucking drengerøv. Det var fedt. Jeg skal have nogle handsker på. Ja, det er fucking godt. Lad os så alle sammen. Nu er vi gået en times tid. Nu er vi ved de 2 gletsjere, vi skal prøve at bestige. Vi tror lidt, det er den her om. Vi håber lidt, det er den her over. Jeg ser lidt mere dringer ud. Men det er simpelthen det. Vi skal i dag, så skal vi bare tilbage igen. Vi ser, om vi lige kan få nogle clips fra, når vi er oppe og hænge lodret. Sådan. Jeg tror ikke, man kan høre, hvad du siger, når jeg står så langt væk. Vi er gletsjer climbing right now. Vi var så gode, at vi havde sgu lige fået et break. These one off. Off? Nej, on. These one off. Vi var hurtige, så vi er færdige. Så kan vi lige lave et hurtigt oplæg. Og så tror man kan se en skid på grund af... Nej, men der er sådan en... Der er lidt stejler en, som vi tror, vi skal op af. Sådan noget, der er bundet fast. Det er lidt ærgerligt, at der er så tåget. Man kan ikke se en skid. Det er ret flot. Det er sådan en lagoon. Ja. Små, klamme lagoon, tror det. Jeg tror, det er måske kun sol. Nej, ses. Ses. Jeg tror, det er en solbrød. Nu er vi kommet op. Toppen, tror jeg. Så se den bag, der skal vi op af nu. Vi skal op ad den her. Håber vi. Det er ikke. Ja. Bang. Nej, der skal man åbenbart have 2. Vi har kun 1. Har vi. Og en fløjt, så et tjek, vi skal overgå og prøve. Ja. Men vi flyver op. Vi er fandme gode. Marius har sagt det også om de bedste. Det er ret almindeligt, at det gør det. Ja, jeg er enig. Vi flyver lige op og styrer på det. De andre, de skvatter rundt hele tiden. Der er 2 skvatter, Ja, ned ad bakke. Lige på hovedet. Så vi er godt her. Får lige en update på et andet tidspunkt. Vi er tilbage i campen, så er vi færdige. Vi skulle begynde at kravle opad. Han skal derop. Der er altså over 90 grader. Hvad siger vi? Hvad siger vi, Snit? Nej, han er lukket den. Så er det altså Huberto Carlos tur. Nu er vi meget på mikken her. Det er uden tvivl det hårdeste, jeg nogensinde har lavet i min underarm. Du hænger kun i armene. Og især når du kommer lidt op, fordi jeg ved ikke overhovedet ikke, man ser på kamera, men det er mere end lodret. Når du kommer sådan derop til den der. Så det der stykke, hvor jeg hænger du bare kun i armen. Og når du så skal have den der ice pick ud, eller pickaxe, så hænger du i en arm. Men det er et godt run, han har her. Så skal min kamera også skills lige følge med. Og nu sidder de fast for helvede. De sidder fast. Godt på vej, det var ham derovre. Fuck, det er hårdt at holde, bare fucking holde det kamera her, man. Jeg fik den ikke. Det er ringen. Zoom mig ud her. Skal jeg få det hele. Ja da, Bølle! Nej.
Oj. Ej, nu skal han have fat. Sådan der. En god skovskider vi har her. Det ser godt ud, det ser rigtig godt ud. Nu skal vi skifte hånd nu. Kom nu med det! Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Nej! Kom nu den! Kom nu den! Han tabte hans stik. Nej, han tabte også sin stik. Kan du komme ind, Pelle? Ej, det ser hårdt ud, det der. Fuck, du ser cute ud, når du går ned der. Hvad? Ja, det går ondt. Nå, det var det vores forsøg. Jeg ved ikke, hvor meget han fik af mit, jo. Det kan jeg af gode grunde ikke sige. Men nu er der sådan en pik deroppe. Den han har højre fod på nu. Det var den, der gik hele vejen hen før. Han er næsten væk nu. Nå, det var det for Ice Cream. Nu skal vi bare tilbage. Hold kæft, det går ondt i underarmen. Det er helt absurd. Forfærdeligt. Og I kan se ud over her. Det er tøvet lidt op nu. Men det er helt deroppe. Det er virkelig godt. Det ved jeg godt, jo. Ja, jeg har filmet det hele jo. Hold kæft, det er hårdt. Chat. Snit han er på den igen. Lad os se hvad han kan. Jeg tror at den er nemmere. Ens underarm, de er helt døde. Men han prøver sgu alligevel. Er den nemmere? Bare glem det. Nå, det var det. Skriv lige ned. Jeg er helt kugt i underarmene. Skriv lige ned i kommentarerne, hvem af mig og Marius, der kom højst op. Jeg ved ikke, hvor højt op jeg kom, men jeg har en lille idé om, at han tror på os nu, og han godt ved, at jeg kom højst. Men skriv lige ned i kommentarerne. Og så ses vi lige om lidt. Er du filmet? Hvad så? Nu har vi lagt os i køjen på dag 1. Efter en rigtig drengerøv dag, vil jeg sige. Ja. Virkelig sjovt. I morgen, der er det morgenmad kl. 8. Så skal vi ikke lave noget indtil frokost kl. 11:30. Og så skal vi gå 3 timer op til High Camp. Ligesom hvis det var Mount Everest. Og så skal vi spise tidlig aftensmad og så tidlig seng. Vi skal op kl. 12 om natten for at tage det summit. Det er fandme fed content, det her. Adios. Hvad så alle sammen? Nu er vi klar til dag 2. Vi skal gå med alt vores lort. 20 kilo. Jeg ved ikke, hvor den vejer. Jeg gætter bare. Hvordan er den? Fint nok. Og så skal vi op til High Camp. Så vi går om en times tid. Det ser fint ud. Ses. Altså, nu er vi på farten. Dag 2. 3 timer. Det, de her på ryggen. Opad. Det er High Camp. Easy peasy. Lidt køligt lige nu. Ja, det er det. Men jeg tror bare lige, vi skal i gang. Jeg håber på, at det klarer lidt op. Lidt skyer og sådan noget. Ja. Jeg får lige en status på vejen et eller andet sted.
Så er vi kommet til første pause. Første pause her. Og jeg ved ikke, hvor lang tid det er gået. En halv time eller noget. Men det er sgu... man kan godt mærke, at man er oppe i luften. Det er hvad man siger. Men we keep going. Det er overhovedet ikke kort. Yes. Vamos. Hvad så alle sammen? Det er opad. Det er rimelig drengrøv. Ja, vi klarer dem. Det er en tur, der har færdigt snacks med. Ja. Der er en lidt fra og vi har ikke bygget noget over endnu. Så... Vi spiser 3 sneakers per tur. Ja. Men vi er også nogle... Ja, vi er nogle hårde hunde. Det er fint nok. Og vi har ikke nogen penge til at købe mere. Nej, vi har brug for en chance. Ja, ja. Det er hvad det er. Det er ikke sagt til Lund. Jo, det har vi. Tror jeg. Nej, jeg sagde det. Nå, ses. Hvad så alle sammen? Er vi der? Kom bagved. Nej. Okay, vi er der. Lige nu så er vi 5.176 meter, tror jeg. Der er... kvarter 20 minutter tilbage. Vi skal stadig lidt opad. Så vi skal op til 5.300. Men det kører på skinner. Det er easy peasy. Der er mange der brokker sig, vi flyver opad. Guiderne de går alt for langsomt. Så vi har lige en Cinecam i baggrunden. Yes. Vamos. Nu er vi færdige med 2. Klokken er... Det er lige sent from here. 2. Og vi skal sove om 3-4 timer. Vamos. Day 2 finish. Finish day 2. Ola alle sammen. Nu ligger vi i high camp. Vi har spist mad. Vi har gået hele vejen op så langt. Vi har pakket. Vi er klar til i morgen, eller i nat. Klokken er lige nu 18 cirka. Og klokken 12 bliver vi vækket klokken 00. Og så er der lidt mad, og vi ligger os klar. Så klokken 1, der går vi. Så går vi op 4 timer, tror jeg 6 måske. Det er 6 timer. Perfekt. Og så ser vi solnedgangen. Ja, de sagde, vi var der ved 6-7 tiden, ikke? Nej, jeg tror, det er lidt før. Det er fanget den op. Fordi vi skal se solnedgangen deroppe. Og så går vi ned her, får alle vores ting og går helt ned, og så er vi sådan set færdige. Let's go. Lad os se, hvad det kan i morgen. Hvad så alle sammen? Nu er klokken 1, og vi er fuld dressed up. Og vi er fucking ready to go to the summit day, baby, yo. Så nu gør vi det sgu. Ses på toppen, højst sandsynligt. Ja, vi må ikke... Der er nok ikke nogen updates på vej op. Nej, det må vi ikke. Så ses på toppen. Hvad så alle sammen? Kraften på toppen. Hvordan har vi det? Ja, det er okay. Men det er uden tvivl det hårdeste, jeg har prøvet i mit liv. Ja, uden tvivl. Men det er fandme worth. Når man står og kigger på det her, så er det altså worth. Vi var de første fra vores hold, der var deroppe. Der er ikke nogen. Der er stadig ikke nogen. Vi er her før solopgangen. Se klasse. Du kan se alle de der. Alle
lige om det der prøver at komme op. Ja, jeg kan ikke. Fuck det. Og vi trækker lige noget luft, og så får vi måske en update lidt om noget tid. Jeg kan ikke slukke den her. Jeg så alle sammen. Det er det hårdeste, jeg nogensinde har gjort. Lavet. Jeg tror også, det var hårdt, fordi at vi gik forrest fra starten af. Vi skulle træde sporet. Ja. Men jeg ved det ikke. Jo, det tror jeg. Men det tror jeg, det var derfor, han blev gavet ud til siden der til sidst. Fordi han stod for hårdt, tror jeg. Ja. Også godt. Vi var forrest hele vejen indtil de sidste 150 meter. De sidste 15 minutter eller sådan noget. Så Men vi er stadig forrest i vores gruppe. ja, 100%. Altså, første seedet, den holdt vi hele vejen. Og vi var for hurtigt ned. Så ja, det er Det er vanvittigt. lidt svært, hvad man skal gøre nu. Ja. Tøj og... Der er ikke nogen rent sokker med. Nej, vi kommer til at være rimelig klamme, indtil vi når der pas. Nå, ses. Og Flanderen er slut lige med. Ja, ses lige om lidt. Er Flanderen ikke slut? Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvad klokken er. Ses. Vamos. Hvad så altså? Nu er vi på vej ned fra Highcamp. Ja, ik had erboven ook echt weer niks weg qua eten en drinken. Ja, nu har vi gået i 40 minutter. Vi er der snart. Eller det ved jeg ikke. Måske det var halvvejs. Hvad siger vi? Ja, og så er det på bare hjem på hovedsengen i La Paz, tror jeg. Hvad siger vi? Ja, enig. Skal vi se, om der er valgt Flandern? Åh ja. Og se, om bare så klart til det. Oh shit. Om regler på Mallorca, eller min drøm, den er... Mallorca. Yes. Ses i bussen eller derhjemme. Here comes the money. Altså alle sammen. Money, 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 money. Problemer med banken. Så har vi fået vores 10 lapper. 10 lapper på mig. Nu har vi ikke noget at bruge de 10 lapper på, så nu skal vi ikke tilbage. Vi skal i hvert fald af med 5. Ja, vi skal nok bruge halvdelen af dem. Så den anden halvdel vil vi gerne have tilbage til dollars. Dollars. I dag der skal vi måske ud at spise, hvis vi kan finde det og på bordet og sådan noget. Og så tager vi til Uyuni i aften. Salt Flakes. Det er 14 timer bustur eller sådan noget hen over natten. Så har vi 2 dage, 3 overnatninger, og så skal vi hjem igen. 2 dage, 3 overnatninger. 3. Er det ikke 3 dage, 2 overnatninger? Og så er det hjem igen. Og så er det sgu slut. I Bolivia. Bolivia. Jeps. Vamos! Det har reddet dagen der. Altså, hvad så alle sammen? Og velkommen tilbage. Som sagt, så i dag har vi fået pengene. 10.000 bob. Vi er rigtig glade for det. Det var kæmpe. Lige været ude og spendere lidt i dag. Ja, så vi er i aften. Okay. Nu sidder vi i The Blue Line Kæmpepark på vej over til ham Homie, som vi jager på os Insta, som hjalp os med at få de der penge. I fredags, der fik vi dem så ikke, men han hjalp os i 4-5 timer eller sådan noget med at få pengene. Så han har spurgt om vi skal få noget mad. Så vi er bare ned til ham, ned i den sydlige del, eller faktisk det er sådan lidt mere den business-delen, den lidt rigere del. Og der skal vi ned og spise med ham. Han finder en restaurant, måske noget japansk. Han har boet i Japan, så han har måske noget godt. Og så skal vi tilbage, og så tager vi en bus klokken 9 i aften til Uyuni, som er der, hvor vi skal på sådan en 3-dages Salt Flake Tour. Yes, sir. Og så når vi er færdige med det, så går turen egentlig tilbage til Peru, så over tilbage over i Peru. What? Ja, det er fordi, vi beklager lidt de sene udgivelser, men vi har sgu haft det på det med airdrop. Det er så fucking lang tid at airdrop klipsene fra kameraet fra min telefon over på iPad'en. Ja, sådan er det. Men vi prøver ihærdigt. Vi er i hvert fald glade nu i dag. I Huacachina, der må vi simpelthen kunne lave Machu Picchu vlog og Bolivia vlog. Ja, der kommer Der skal vi bare chill. Der kommer det hele op. Huacachina, det er vores sidste destination før USA, og der skal vi bare chill. Og vi har lige bestilt en billet der. Den 16. flyver vi til. 16. april flyver vi til LA. I Huacachina, der skal vi bare sandboard og køre boogies
og bare chill. Der er pool, vi har ikke haft en pool endnu. Så chill ved poolen og se Champions League. Vamos. Hello, Efraim Koso. Greetings for all Chinese people. So nice. This is the man who helped us with get our money. The best man in My Bolivia. pleasure. Best man in We Bolivia. love Chinese people. Yes. Come, please, to Bolivia. Yeah, come to See you. Okay. Nice. Thank you. Vi er på den der bus, i busterminalen i La Paz. Vi har ventet her i en time, fordi vi skal med vores bus til Uyuni. Men fordi der er nogle fucking lorte eller noget nogen der protesterer, så har de fucking blokeret vejen, så vi ikke kan tage til fucking Uyuni. Så nu skal vi vente indtil i morgen, hvor der ikke engang er sikkert, at vi fucking kan komme til Uyuni. Så hele vores tur til Uyuni er i fare lige nu, så som det ser ud lige nu, så kommer vi ikke til Uyuni. Og vi kan ikke skubbe det, fordi vi har booket til videre. Det har vi lige gjort i dag. For første gang nogensinde på den her tur har vi været ude i god tid. Så jeg ved ikke hvad. Fuck. Altså, det er noget lort. Jeg hader, det er sådan nogle klimaaktivister på noget. Det er altså 100%. Det er altid det. Jeg tror ikke, det er klimaaktivister i Sydamerika. Jo, det er fucking altid klimaaktivister. Nej, så ved jeg ikke. De er stadig fucking irriterende. Nå, ses. Alle sammen. Status er, at vi er tilbage på det hostel, vi har boet på meget her. Og der har vi så taget en overnatning. Så håber vi på at kunne finde noget tur til Uyuni i morgen. Men nu må vi se. Godnat. Status er, at vi ikke kommer til Uyuni. Vi kommer sgu ikke til Uyuni. Vi ved heller ikke, om vi kommer til Uyuni i aften. Nej. Den 3-dages-tur, der jeg tænker, at vi skal tage på 2 overnatninger, hvor man ser alle tingene der er der, den kan vi ikke nå nu, fordi vi har bestilt tingene til at komme videre. Men vi håber så på at komme afsted i aften med en 2-dages-tur med 1 overnatning. Til gengæld så nu har vi nået at indhente nogle af de ting, som vi blev forsinket af i grund af vores penge. Så i dag skal vi ud og se sådan en Cholita wrestling, som er sådan noget populært noget i La Paz med sådan nogle kvinder, der wrestler. Ja. Så måske i morgen, hvis vi ikke kommer afsted i aften, så tager vi Death Row, som er sådan en mountainbike-rute. Og så håber vi så på at tage bare en endagstur. Så hvor vi bare kører ned om aftenen, eller hen over natten, får en tur, vi kører hjem om aftenen. Så når vi sådan set det hele. Ja. Og så spiller Real og Bayern så first leg i dag, så dem må vi lige have på tidspunkt. Og de sure miner, dem redder vi lige ud med en tur på Polar, som er en fine dining restaurant her i La Paz, hvor man kan få mad for, ja, det er under 100 kroner. 3 retter for 11 euro. Ja. Og det er sådan noget fine dining. Det lyder, det ringer med. Får vi. Ja, nok. Får lige en update, når der kommer noget mad på bordet. Så vi skulle komme ind, fået vores forret her. En empanada. Fried empanada. Det smager rigtig godt. Og lidt brød til, og ja. Lidt løg herovre. Det er rigtig lækkert. Hovedretten simpelthen kommer på bordet. Her har vi lidt bøf. Ja, flot anrettet. Og så noget pork. Noget øf her. Så er der sgu dessert på drengen. Dessert. Ja, det er fandme... Det andet, det var sindssygt lækkert. Fuldstændig fantastisk. Det her, det ser også rimelig lækkert ud. Nu er vi i vores bus på vej til Cholita Fighting. Og det er midt i Real Bayern. Og det er en sindssyg kamp. Vi har lige set de første 25 minutter, og det er fandme... det var sgu svært at gå for den kamp. Men vi kan se fodbold resten af livet, og Cholita Fighting, det er kun her, så... Nå. Vi håber på en Bayern sejr. Vamos!
Fighting ring. Nu skal jeg et eller andet hjemme. Okay, vi klipper lige her. Lave den der... Ahí que viene a ganar saliendo repitiendo la llave de sumisión de la Argentina. Aquí la suerte, los dedos de paso con el brazo. ¡El papá el brazo! ¡Con todo! Alonso hablando ahí, pasito repitiendo el número 6. Ejerciendo presión en la zona del hombro. Ángela también se sabía de salir. Va a seguir de eso la corre. Estima del golpe de brazo. El lacito. Ahí le da la mano. Para chica que hace, Vi til første runde. Det er mærkeligt, det er meget mærkeligt. 2 timer tilbage. Det er lang tid, det er meget Okay, der er gode nyheder på kanalen. Vores tur til UNI kan godt lade sig gøre. I dag alligevel, så klokken er nu 7:30, 19:30. Og klokken 21:30 skal vi være på busterminalen, og så kører vi mod UNI. Og så er der Salt Flats i morgen. Yes, så happy days. Vi er... Det var en god dag, hvor Real Madrid tabte. Vi fik ikke lige lavet en optagelse fra bussen, men status er at vi er i UNI. Det er bare afsted. Så nu skal vi bare let's go afsted. Så er vi i Jeep på vej ud i Salt Lake. 2 dage, 1 overnatning. Vi har en spansk guide, så det bliver lidt på gefylen, hvad vi får fortalt. Lige nu tror vi, at der går 10 minutter, og så er vi ude ved et eller andet tog. Det er det, vi har forstået. Det er primært, vi ved toget først, hvis vi ser. Nå, var det det? Ja. Nå, okay, så er det nok ikke derfor. Så ses vi ved det der tog der. Det ligger lige ude på byen. Hvad så sammen? Nu er det første stop. Det er en efterladende tog. Jeg tror, din togstation bare efterladende tog. Snowbane. En masse tog og en masse mennesker. En masse, så farmer. Skal de komme farm? Ja. Så spawner der lige en fotobarm. Skal lige farme. Ah, get out.
Så er vi altså kommet ud i saltørkenen. Det ser fuldstændig absurd ud. Det smager salt. Gør lige for lokkens skyld. Men det er sgu ikke. Jeg fik det sgu ikke. Gør det lige igen. Nej. Jeg tror ikke jeg fik det. Det smager salt. Jeg tror sgu ikke jeg fik det. Jeg fik ikke se en skid, fordi der er modlys. Nå, nu har lige smagt. Jeg synes vi skal gøre det igen. Her. Det er helt sikkert. Er du klar? Nej, jeg gider ikke, du gjorde det. Nu er jeg klar. Du gjorde også det der på mig i Brasilien. Nu er jeg klar. Er det vandet nu? Fuck, det er saltvand. Ej, det er sgu godt. Det tror jeg sgu gerne. Det er for helvede. Nå, vi har en update her. Der er et hotel, Sandhotel herovre. Nå ja. Altså alle sammen. Så er vi altså i det her sted. Jeg ved ikke hvad det hedder. Det ser godt ud, bro. Vi har ikke spottet noget der. Vi tror ikke der er noget dansk lag. Vi kan godt lige gå en runde og kigge. Nicaragua. Skud, Bjark. Der er sgu ikke. Baskerlandet der. Der er nogle weird flag i forhold til Danmark ikke har. Altså, nu er vi indenfor i et hotel, hvor alt er lavet salt. Skulpturer er salt, stolene er salt, bordene er salt. Alt er lavet af salt. Væggene er lavet af salt. Toilettet er lavet af salt. Man skal... Jeg er stadig helt... Jeg ser ikke. Sengen er fucking lavet af salt. Salt. Vinduet er lavet af salt. Nej, det er det ikke. Her kan man simpelthen bo. Her kan man bo. Crazy. Jeg har overhovedet ikke set nogen finde ud. Ja, det gør den. Hvad så? Ja. Altså, nu har vi lige kørt lidt. Og det er... Altså... Man kan ikke se andet end salt. Og så lige nogle biler en gang imellem. Der er salt 63 grader rundt. Og vi har lige fået taget nogle fede billeder. De kommer lige ind her. Nå, og vi ved ikke helt hvad vi skal videre, men det finder vi ud af. Jeg tror vi skal ud på en ø eller noget, nogle kaktus eller type shit. Altså. Det ligner bare en stor himmel, gør det ikke? Jeg er ikke sikker. Jeg kan godt se lidt. Nå, vi er på en kaktusø nu. Pig Island. Vi er ankommet til Pig Island. Nej, det er vi ikke. Det ligner pig. Det er bare lige om. Vi er kommet til kaktusø. Vi skal lige rundt og gå en tur, men vi har en time her. Så jeg røg lige souvenirshoppen og fandt en souvenir. Og Bølle er lige kommet med et sindssygt take. Kan du lige gentage det på kamera? Det var fordi Mario sagde, at vi lige skulle tage det ind. Kan du ikke bare komme med dit take? Så sagde jeg, ja, man kommer nok ikke til at se det her igen, medmindre man tager tilbage her. Prøv at lade den så ind derude, chat. I får ikke det her syn igen, hvis I ikke tager hen igen. Nå, I får lige... vi går lige en tur, når vi lige har fået en cervezas. Sige. Så er vi på tur. Det var fandme svært at holde masken.
Nu er vi nået til vores solnedgangsspot. Jeg tror, der kommer til at se helt sindssygt ud. Vi har lige lavet et kæmpe timelapse på Hugh Huberts telefon. Den kan vi godt lige smide ind også. Vi har fået gummijøjser for. Gummirøjser, hvad det hedder? Gummirøjser. Jeg kan ikke helt fornemme, hvor vildt det ser ud på kamera, men det ser helt skørt ud i virkeligheden. Alright. Vi får en optagning fra solnedgangen. Så er vi her. Solen er lige gået ned. Vi tror, vi skal spise aftensmad herovre. Lille setup her bag trucken. Med lidt aftenvino og lidt chips. Skal vi lave en analyse? Nej, det gider vi fandme ikke høre mere på. Okay. Det er sgu ikke. Fik vi nok af. Nå. Lad os se, hvad det her hotel kan. Buenos dias. Eller buenas noches. Hvad så? Så lidt pizza på drengen. Vi er kommet ind i vores salthotel. Hvor er den ikke god hen? Der er... Det er rimelig luksus, det her. Det fineste... Sgu det fineste hotel, vi har været på indtil videre. Yes. Så vi er klar på en ny dag i morgen. Er det ikke det første hotel, vi har sovet på? Nå, det er det første hotel, vi har været på, ja. Nej, det var lige Sao Paulo. Nå, men det gælder ikke. Nej. Så... Hasta mañana, ikke? Godmorgen, far. Dag 2 i juni. Vi har lige spist noget morgenmad. Og nu venter vi på, at vi bliver samlet op. Og så står i dag på, sådan som jeg har forstået det, 2 laguner, og så ud og bade i nogle kilder, et eller andet. Hot Springs. Så det glæder vi os til. Det er trætte. Det er klokken 7. Så det bliver... Og så i aften, der tager vi tilbage mod La Paz. Og så står den ellers bare på Buenos Dias på tur til Boca China. Det tager 2 dage. Så vamos. Sammen, velkommen til dag 2 i juni. Morgenmaden, vi har spist morgenmad, vi har kørt. Der er ikke sket det store i dag, nu er vi kommet ud til Lagoon. Eller jeg ved ikke hvad det er. Er det varmt? Og det er virkelig flot. Er det varmt eller hvad? Altså sådan spagvarmt? Fuck for lort. Det er virkelig flot der. Så nu har vi et kvarter eller sådan noget. What? Nå, sindssygt. Ses. Så alle sammen. Nu har vi fået lidt frokost, så vi her og så sjovt stadig. Duner ved. Jeg har lige fået en ny hobby. Mens du sidder her. Jeg skal hjem og samle på DVD'er. Det er fandme mærkeligt. Sæson 2013. Hvis der er nogen ude i chatten, der har nogle af episoderne, så kan I lige skrive ned under. Ja. Der er 8 sæsoner og 20 afsnit i hver. Det er 160 DVD'er. Yes, og vi skal videre nu til nogle laguner eller andet. Nogle søer eller sådan noget. Ja, 100. Ja, 100. Så er vi sgu kommet til den der sø der. Vi kommer til Lagoon. Laguni, det er rimelig fedt. Det der Laguni, det er rimelig fedt. Ej, det er sgu lidt skuffende det her. Det var bare et... Det var bare... Jeg ved ikke hvad det er. Men der er sgu meget flot alligevel.
Hvad rater vi søen? Sø? Søen. Ikke Pøsavillon. Ja, det ved jeg sgu ikke. 5. Midt. Den er heller midt. Rimelig midt Lagune. Ja. Mindre det er et odderbo, det der er de der, så får den 9. Odder. Okay. Sjovt. Hvad så? Welcome back. Klokken er 4 nu. Turen er færdig. Turen er færdig. Fuck en. Første gang nogensinde, at vi faktisk har lavet noget, som virkelig har været lort. Virkelig Vi har ned. set, hvad? Vi har set en kirke, og vi har set det der hot tub, det var fedt nok. Eller ikke hot tub. Og så har vi set en sø. Og vi var inde klokken 10. Vi har kørt i 6. Vi har kørt i 4 timer og set ting til max. Og nu skal vi vente til klokken 21. Vi har fået fortalt, at det var slut klokken 18, så vi ved ikke helt, hvad det er, vi bliver snydt for. Nu skal vi bare vente 4 timer. 5. Ja. Og jeg er gået i gang med at... Det gider vi ikke at høre mere om. Så er vi sgu på plads i bussen. Bassen. Og så går turen til La Paz. Og vi skal køre hele natten og før frem i morgen tid, så det er perfekt. Så ses i La Paz. Ja.